Så rykker vi let og elefant videre. Oh my god. Jeg fik et chok. I kunne ikke høre det, fordi at... Jeg glemte lige at trække vejret lige 2 sekunder. Men jeg... Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestgaard her i dag. Det er simpelthen meningen, at jeg endnu en gang skal spille Poppy Playtime. Men denne gang her, der er det chapter 2, så simpelthen fortsættelsen. Og chapter 2, Flying Web. With Poppy now free, the situation begins to change rapidly. Well, den hånd bevæger sig. While you search for any way to escape the factory. New game. Spillet, det er kun lige udkommet. Jeg har sat og været så klar inde på Steam. Så jeg håber, at I tager godt imod den her video her. Sådan en rigtig dejlig VHS-effekt over det her. Det er noget nyt legetøj! Det er alle børnerne! Hej børner! Har I også lyst til at lege med... Hvad hedder den? Mommy Long Legs? Stretch, pull, and twist Mommy Long Legs in the craziest ways! Ja. She loves watching you play! When you're having fun, she's having fun! Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at... The new Mommy Long Legs from Playtime Co. What's the time? Der var nogen, der viskede mit øre. Det... Hvorfor skal I altid tage noget, der er så cutesy, og så rart, og så barnligt, og så... Og så lige pludselig godt, og så mega underligt! It's every time, man! Det er hver gang. Det er den der dukke. Var det ikke den, der var... Jeg er vågen. Poppy Playtime. Chapter 2. Lad os se, hvad det her helt præcis er for noget. Var det ikke her, der var, vi efterlod spillet sidste gang? Sådan der, er den loadet ind her nu? Ja, nu lægger det ikke mere. Det er en rigtig flot farve, I har valgt til væggene herinde. Måske skulle I overveje, du ved, en ekstra pære eller noget? Altså, det er selvfølgelig ikke mig, der skal bestemme det, men vent. Ja, vi kom da hele vejen derinde fra. Det var da det, der var, vi gjorde. Ja. Okay, jeg tror bare, jeg så noget, der slet ikke var der. Så vejen her er blevet blokeret? Eller hvordan? Okay. Det skal vi så igennem døren. Det tager som et ja. Altså. Der kunne da ikke ske noget uhyggeligt her. Vel? Den er låst. Den er også låst. Der er lidt med lyset igen. This way? Hvem er det, der siger this way? Ja, så er det åbenbart der, I får jeres mening fra, eller hvad? Noget god gammeldags blod. Jamen, det er da også Elliot Ludwig. Hallo? Der er ikke nogen hjemme. Okay. Hvem var det, der sagde this way tidligere? Keep going. Jamen, hvor? Vent. Kan jeg ikke trække den her hen til os så? Eller er jeg nødt til at tage fat i den her? Nu skal jeg altså bare lige gøre det ordentligt. Jeg er lige nødt til at overbevise mig selv omkring, at der ikke er noget, der jagter mig. Fordi ellers så ved jeg bare... Ellers så kender jeg bare... mig selv godt nok til, at det ender med at få et chok. There we go! Easy! Var der noget om bag ved mig der, eller... Press here. det bliver sådan jævnt svært her nu. At klikke på det, der var du gerne vil have mig til at klikke på. Må jeg få lov til at trække den op igen? Det må jeg ikke. Okay. Hvad så nu?
Okay. Jamen, må jeg få lov til at fjerne dem her? Sådan der, ja. Lige præcis. Og så her, og så er der en bitte nøgle. Tap to view inventory. En key simpelthen, med en rigtig, rigtig flot blomst her. Ja, så op... Flere ting simpelthen. Danger, high voltage. Ja, det skal vi da putte hænderne på. undskyld mig. Hold da, flyt. Tag lige fat i den her. Kom så. Ja, tak. Godt. Og nu kan vi så vælge at gå tilbage. Helt uforstyrret. Ja, hvor vi får lov til at svinge her igen. Jeg er så overbevist omkring, at der var, at jeg så noget der tidligere, der ligesom bevægede sig herover i den her side, men... Jeg ved ikke, om jeg bare ved... Bilder mig selv det ind. Gaslighter jeg mig selv. Skal vi se, om den nøgle der, vi har fået, det rent faktisk var til Elliot Ludwigs dør. Det var det. Ja. Ja. Hvad er det for noget? Hvad? Hvad? Min hånd? Må jeg få min hånd tilbage? Det må jeg til sydenaden ikke. Okay. Men dukker der noget op i min inventory, eller hvad? Det ligner der ikke, at det går. Okay. Der er videotape. Dem har vi jo fundet et par stykker af tidligere. Lad os prøve at smide den ind i VHS-maskinen. Se hvad det er, at vi kan lære den her gang. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. So the Elliot Ludwig doesn't mean hello, the X-Men on the hill. An unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. toy factory. Yeah. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Åh ja, mit yndlingsårstal. 1900... Det var dejligt at prøve at lære dig lidt at kende. Jeg vil rigtig gerne have den her hånd her tilbage, men det tror jeg simpelthen ikke, at jeg må. Jeg er bange for det lige et glitch. Giv mig lige to sekunder. Så nu er jeg tilbage igen. Jeg valgte simpelthen at hoppe ud til, du ved, sådan hovedskærmen og... Okay, det smadrer vi bare ned. Fint nok. Valgte lige at gå tilbage til hovedskærmen, og så prøve at se, om det var, at jeg kunne reload eller andet. Og det kunne jeg også godt. Problemet var bare, at den smadrede mig tilbage til mit sidste checkpoint. Og mit sidste checkpoint, det var i begyndelsen af spillet. Så nu har jeg lige fået lov til at opleve det to gange. Jeg er ikke så glad for at være i de her ventesager. Det er så meget, fordi sidste gang, at vi var i sådan en, der havde vi... Sorry. I didn't mean to scare you. Jeg blev heller ikke bange. Just trying to get the power back on. Ja. Here. Here, hvad? Skal vi prøve at røre ved hende? Ej, okay, hun kan ikke lide high fives. Hvad med dig? Kan du godt lide high fives? Tilsyneladende. Så... Måske en hånd her... Nej, vent, hvad? Det er en af de her puzzles her igen. Ja. Og rundt omkring her. Ja. Og så herover. Slam bam. There we go. I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Hvorfor skal jeg stole på dig? I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. We are gonna get out of here. As soon as you get on up here. yeah.
Men hvordan er det helt præcis, du gerne vil have mig derop? Skal jeg stå på den her stige her, eller hvad? While I'm still a doll. Ja, to sekunder, jeg prøver lige stigen. Ja, kan du give mig en hånd? Nå. Ja, så trækker vi os selv op, og sådan der. Jeg er ikke... Vil du gerne have mig til at gå baglæns? Jeg ved ikke, om du gerne vil have mig til at gå baglæns. Hey, I'm up here. I see you. Ja, du må godt lade være med at lave sådan noget... You should be able to follow you through the fence. Creepy kommentar. Du kan godt sige this way, men jeg kan jo ikke følge efter dig, din organ... Og nu puderne, de går fuldstændig amok. Men... Tag fat i puden, Lasse. Tag fat i puden, sådan der. Så... Den er vej her nu. Blå hånd. Rød hånd. Ja. Han er ikke helt dum, ham læsemanden, hva'? Indiana Jones har intet på mig. Sådan der. Stadigvæk alle de låste døre her. A bossy bee, that's me. Den er sød. Den er... den er ikke sød mere. Ja, hvad er oddsene for, at du gør noget creepy her nu? Listen. Ja. I'm going to need you to trust me. Det var dejligt at møde dig. Jeg tænker bare lige så stille og... lige så stille og roligt, da vi bare går hjem igen. Så vi ses. Det bliver en lidt kedelig video, hvis det er, jeg bare gør det på den måde. Sådan er hun tilbage igen nu. Det er hun ikke, jo. Research, production, game station. Og nogle ting, der jeg ikke kan læse. Undskyld. Skal vi prøve at hoppe herned? Wow. Game station. Kan jeg ikke lige sige, der er lyde der? Hvad er det der hernede? Der er noget mere blod, og endnu en af de her søde... en af de der søde bamser der, ja. Jamen, hen til power, og så starter vi med at prøve at putte strøm til det her. Jeg tænker, det er da godt udgangspunkt, er det ikke? Sådan der. Så, nej, lad os se, hvis jeg vil lige holde fast. Så hvis vi kommer til at røre den der, så lukker den simpelthen, okay? Og så hvis vi går det heroverfra, så lukker den der dør simpelthen. Men nu hvis jeg bare går sådan her, og så den anden hånd her. Nej, det vil du ikke. Lasse, nu skal vi jo ligesom til at bruge øverste etage. Vent lidt. Så den her blå en her. Og prøv at se her. Så hvis det er, at vi bevæger os her mod højre. Ja. Aha. Hvordan vælger vi så at gøre det her? Måske hvis jeg må få lov til at smide den her arm herovre fra. Ja. Han kan jo godt. Ja, og så legede vi den der leg, at Lasse han overhovedet ikke var bange. Og der er slet overhovedet ikke kommet til at være nogle farlige monstre eller andet, der jagter Lasse lige pludselig. Og jeg er ikke særlig glad for, at der var et spillet, det lige skulle load lige der lige kort. Rød hånd. Nej, ellers tak. Isn't this exciting, Bobby?
Hvad? Det Poppy, hun hedder. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Yeah. Now, how is that fun? Det synes jeg faktisk, det vil være ret sjovt. Why don't we make a game out of it? En leg? The game station is still working. Yeah. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Okay, så vi skal bare vinde tre lege. Tre spil. Idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive. Hun virker som en hyggelig en. Hun virker som en meget hyggelig en. Ved du hvad, vi er sikkert bare, du ved, sådan kommet skævt ind på hinanden eller andet. Playtime Co. Åh, så har vi Huggy Wuggy og hende, vi lige har mødt, og hende, der åbenbart er vores ven, og... Hvad er det her? Jeg synes, jeg har set, der er nogen der kalder en af de her karakterer her for Kissy Missy. Er det her Kissy Missy? Det kan det måske være. Welcome to... Ja, velkommen til hvad? The train station? Ikke train station, game station. Press here. Jo, selvfølgelig. Same. Så kommer I ofte her? Ved sådan... Glem Djursommerland. Glem Tivoli. Glem Forrupsommerland. Glem Bongbongland. Glem... Hvad for nogle mangler jeg at nævne? Glem dem alle sammen i hvert fald. Det her, det er det nye. Press here. Preparing for departure. 3, 2, 1. Choo-choo! Choo-choo! Ja, og så trækker vi et håndtag. Hi kids. Welcome to the game station. Good time. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Yeah. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit. Musical Memory. Jeg ved ikke, om jeg er klar til at lege Musical Memory. Hvad var det? Og det er først nu, da det går op for mig, at jeg mangler min ene hånd. Den må vi ikke få lov til at trække i. Og det er en grøn hånd, det der, Lasse. Sådan en har vi ikke. Det er en blå hånd, der vi har en tidligere. Jamen jo. Så går vi en tur over til første udfordring, eller første... Leg! Musical Memory. Så lad os se, hvad Mommy Longlegs, hun har forberedt til os. Det er en meget flot bremse, det der. Og så? Men skal... Ikke døren her. Selvfølgelig. Vi tager den anden dør. Du ved, det her er meget, meget belejlige hul, der er blevet lavet i muren. Du kunne vel ikke finde på at give mig en chok her, vel? Prøv at jeg vender den her bil her rundt, og så tager jeg i Djursommerland i stedet for. Er vi sikre på, at det her køen, den starter? Til Musical Memory-spillet? Hallo? Der er en bitte håndtag. Træk i håndtræet, kong! Håndtræet? Ja, håndtræet her nu. Nej, jeg er god til sådan at huske gætte eller et eller andet. Der er VHS-bånd. Så kommer spørgsmålet bare, hvor er VHS-maskinen? Den er herovre. Lad os lige hygge os med en lille hjemme-video. Så, jeg håber, det er America's Funniest Home Video, det her. Det er nu en genudsendelse. Green Hand.
Shoot green power outlet. Ja, okay, så grøn hånd ind på grønne markader. Electric charge lasts for 10 seconds. Okay. After 10 seconds, the charge runs out. Okay. Så vi har 10 sekunder when holding electricity. Shoot green hand receivers to temporarily power other systems. Men slukker den, så slukker down. They are on the same timer. A lack of caution may result in injury? Jokes on you, jeg har en god forsikring. Thank you. Use your grab pack responsibly. What's the time? Playtime. Jamen, så skal jeg jo bare klikke den ham her. Ja. Det er en sjov leg. Hygger vi os, børner? Det er rigtig hyggeligt. Smelter det? Det er glasur. Næste snap. Spiller det sgu det herover. Ja. Vi spiller lidt noget af glasuren. Det er som om, at den her den er lidt i stykker, så måske hvis det er, at vi lige retter den lidt. There we go. Og så prøver vi lige igen. Ja. Og prøver vi så... Nu bliver det skudt hvorhen? Ned i ham her? Eller den her? Ja. Ja. Jeg kan godt huske dengang, jeg arbejdede i Bilka, jeg skulle betjene den her maskine her. Det er jo sådan en, der... Den laver hænder. Den laver håndmadder. Simpelthen 5 styks lige der. Og nu bipper den ærst igen. Undskyld, hvad ved du? Vil du have et håndtryk? Det får du. No paint in machine. Der er en anden ting, der bipper, men det er hele vejen deroppe. Lad lige være med at lave alle de der lyde der, fordi jeg bliver meget let stresset her lige nu. Jamen, hvis der ikke er mere maling, så må vi jo bare fikse noget mere maling. I guess. Altså, står der lige pludselig malermester i panden på mig? Det er godt åbenbart. YouTuber. Malermester. Same, same. Potato, potato. Og skal den så disposes her i? There we go. Nice. Og må jeg få lov til at hoppe ned her? Prøv lige at gøre. Ikke noget med at dø. There we go. Og så klikker vi på navn igen. Nu er der nemlig grøn maling. Nu er der nemlig grøn maling. Sådan der. Meget flotte grønne hænder. Ja. Der. There we go! Undskyld. Ja. Nå, så vender han mig til at bevæge båndet frem. There we go! Prøv at se, det var da meget let! Det var da meget let! Det kan vi da godt finde ud af. High five til dig, og high five til dig. High five til dig, og til dig. Og den sidste kan jeg tage sådan der. High five til jer alle. There we go. Så... Do not enter. Jamen lad os da prøve at gå derhen. Hvad er det værste, der kan ske? Altså, nu er vi i hvert fald låst inden. Så nu er der i hvert fald ikke så meget, vi kan gøre ved det. Undskyld. Hallo? Hallo? Er der ikke nogen andre gæster her i parken? Reduce, reuse plus recycle. Press here. I know when your birthday is. June 28. Nej, det er løgn. Det er den 10. maj, så jeg er faktisk fødselsdag lige om lidt. Er der nogen heromme? Undskyld. Der er den der bamse, der er for tidligere. Må jeg ikke få lov til at tage den? Sådan der. Nej! Så kunne vi bare kaste rundt over det hele. Okay. Så prøv at gå herind. Er det her fødselsdagsmaskinen, der skal gætte, hvornår jeg er fødselsdag, eller hvad? Det er en meget underlig fødselsdagsmaskine, der er, synes jeg. Welcome to musical memory. Woo!
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. Det antager jo så, at jeg har en hjerne, ikke? Lige præcis, imens der er gang med at sige det, så kan jeg finde ud af at snakke. Will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. Kan du prøve at uddybe, hvad du mener med, at the game is over? Good luck. Hvis at Bunzo, hvad han nogle gange hedder, rent faktisk kommer hele vejen herned. Hvem er det, der kigger på os igennem kameraet? Isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place I've been running in years. Mommy, tis stille! Only imagine han er allerede på vej ned! Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Ej, nu må du faktisk godt lade være med, Bunzo. Oh, that's the dinner bell. Good luck. Jo, tak. Men det er, ja, jeg skulle også lige til at sige, det er lidt unfair, hvis du får lov til at starte. Hele vejen dernede fra. Blå! Boom! Yeah! Grøn! Boom! Yeah! Blå! Grøn! Blå! Grøn! Yeah! Blå! Grøn! Blå! Blå! Grøn! Blå! Yeah! Og det er en god... Det er blå, grøn, blå! Grøn! Blå! Grøn! Blå! Blå! Grøn! Blå, grøn, blå, grøn, gul, blå, grøn, blå, grøn, gul. Round 2. Hvad? Jeg tror jeg var færdig. Blå, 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 red, blå, rød, blå, red, blå, rød, blå, rød, rød, blå, rød, rød, blå, rød. Rød, grøn. Ej, det var gul. Blå, rød. Blå, rød, blå, rød. Blå, rød, rød. Gul, grøn. Blå, rød, rød. Gul, grøn. Hvad? Blå, rød, rød. Gul, blå. Violet. Haha! Woo! Hvad? Violet. Violet? Den er lilla. Violet. Orange. Violet, orange, white. Violet, orange, white. Violet, orange, white, blue. Violet, orange, white, blue. Violet, orange, white, blue, white. Violet, orange, blue. Blue, blue. Violet, orange, white, blue, white, orange. Violet, orange! Blå! Violet, orange, white, blue, white, orange. Jamen, jeg kan ikke huske det! Violet, orange, blå! Hold det væk. Violet, orange, white, blue, white, orange. Violet! Orange! Blå! Jeg prøvede. Get up. Det kan jeg godt. Jeg er meget ked af. Jeg prøver lige igen. Hvid, violet. Er det ikke også en ny kombo? Hvid, gul, hvid, violet, orange. Hvid, gul, hvid, violet, orange. Okay, sådan er. Nu er det runde 4. Blå. Og... Blue J. Oh. Blue J. Blue J. Hard. Blue J. Hard. Blue J. Hard Green. Blue J. Hard Green. Blue J. Hard Green. Pie. Blue. Blue. What? Oh, no. Blue Jay, Blue Jay, Hot Green, Blue Jay,
White. Pete. Oh nej. Blue Jay Hunt Green. Blue. Blue Jay. Et eller andet. Hunt. Lad være! Jod, hjerte, hjerte, pi, grøn. Jod, hjerte, hjerte, pi, grøn. Let's go! Men hvad? Question one, the neck, Bergen smiley face, Bergen snow white, white, ravenous, white, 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 It broke. Ja, det tog et par forsøg. For doing such a splendid job. Ja. Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look. Let's go. Oh, Take it. Jeg stoler ikke et sekund Mommy på dig. Mommy was hoping the game could last a little longer. Ja. It's okay though. I'm sorry, mommy. Other ways to play with you. Oh. Andre måder du gerne vil lege med os på. Oh. Okay. Mange tak. Det var bare meget fint. Det synes jeg lige pludselig ikke længere meget fint. Nå. Men så gik den jo i stykker. Se, det kan jo også ske en gang imellem. Så. Hvad er der herovre helt præcis? Danger, confined space, permit required, do not enter. Det lyder da som en gevaldig god idé, at da vi så går herind. Det prøver vi. Hvad er det værste, der kan ske? Hvad er det værste, der kan ske? Hvad er det værste, der kan ske? Oh my god. Oh my god. Hvad er det, der larmer i baggrunden? Det er sikkert ikke noget. Det var sikkert bare min mave. Click here. Press here. Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. I'll think. rejected. Rejected item. Kick me, Paul. Reason for rejection. Nobody likes him. Aww. Stakkels kick me, Paul. Er det ham her? Jeg kan ellers godt lide ham. Han er ganske fin. Han er ganske fin. Det er du sikkert også. Så længe du ikke lige pludselig bliver levende og gør alt muligt crazy, så er det sikkert okay. Meget belejligt, at det her det er lige præcis af rækken, der hedder C4. Fordi C4, det er jo men overhovedet ikke omkring, du ved, andre ting. Nobody's perfect. Be yourself. Good one. A dangerous machine. Only operators are allowed to. Kan vi overclock den eller andet? Og så tjek her. Hvad for en warning weight capacity reached. Jamen, kan vi så prøve at tage fat i dig og fjerne dig eller andet? Kan jeg tage fat i halen og... Altså, hvis weight capacity, den var reached tidligere, så tror jeg ikke, at der, den bliver mindre af, at jeg står oven på den. Åh, vi kan også få et VHS-bånd. Og der er også en bitte balanced. En bitte balanced, der flyver afsted. This color, no smoke in a warehouse. Okay. Skal vi prøve at finde... Så jeg poop a lot? Okay, skal vi prøve at finde... der er sådan en Mommy Long Legs bamse der. Og den der, der nakker også tidligere. Skal vi prøve at finde det der VHS-bånd, eller... Nej, i første omgang, der prøver vi bare lige at trække håndtaget i kroppen. Eller håndtræet. Det synes jeg umiddelbart ikke, at det skete det store ved. Okay. Er der noget hernede, som der at vi kan vælge at give noget strøm, måske? Måske?
Nej. Jo. Måske. Der er noget her, der vi kan tage fat i. Og så er det, at vi skal aktivere håndtaget. I get it. Så skal vi fjerne dinoen. Ja. Ham lassemanden er jo ikke helt dum altid. Jo, lige bortset fra, når det er, at Lasse, han jo selvfølgelig går i den forkerte retning. Men hey, det kan jo ske for selv den bedste. Sådan der. There we go. Jeg synes til gengæld ikke rigtigt, at der var, at jeg fandt de der VHS-bånd der, men... Hvis der er nogen af jer, der lige falder over det, så kan I råbe af mig ude i kommentarfeltet. Kom så. Ja, there we go, there we go, there we go, there we go, there we go. Og var der ikke også lige en knap der med noget strøm? Det var der i hvert fald. Så hvis det vi gør sådan her, og vi gør sådan der, og så trækker vi i håndtaget. Nej. Er det fordi, du ikke har trukket hele vejen hen, eller hvad? There we go. Please ikke sige, det var derfor. Men du lignede, eller du var i gang med rigtigt? Sådan der, ja tak. Og så... kan vi fjerne den her. Problemet er, at strømmen den forsvinder lige om lidt, og så rører dinoen ned, gør han ikke? Det var godt. Så sidder det jo fint. Ikke? Det var godt, mester. Jamen, sådan der. Hvad gemmer der sig så heroppe? Der er meget mørkt. Vi går lige i den retning, hvor der er lidt mindre mørkt til at starte med. Var det jer, der lavede den lyd? Fordi det var i hvert fald ikke mig. Er det jer, der laver den lyd? Healthy healthy bodies, healthy workers. Drøm. Hvad gør du? Du gør ikke noget, du vil bare gerne klappes. Og så er der noget strøm her. Jamen selvfølgelig. Og... nå, der er endnu en der, sådan at vi skal have hånden rundt omkring. Ja. Men det kan vi sagtens. Det kan vi snilt. Det er ingen problem, det her. Hvor jeg får lov til at snipe den her hånd her igennem. Det må jeg tilsyneladende ikke, nej. Hvad nu hvis... vi tager den i omvendt rækkefølge. There we go. Klik på knappen. Ja. Lad os da god til det der puzzle noget der. Og jeg er slet ikke blevet bange i løbet af den her video her. Det var perfekt. Jeg skal tænke, der går godt for... ikke noget. Det er sikkert ikke noget. Det er sikkert ikke noget. De har installeret aircondition her i området. Det var meget dejligt. Det kunne måske være en jævn god idé, Lasse, hvis det var, at du, du ved, valgte sgu en lille bitte smule ned, for du ved. Dit headset, sådan så det var, du ikke fik et chok af sådan nogle helt, helt normale ting. Er det fordi, jeg skal fjerne solen? Det kunne måske være en god idé. Sådan der. Hej venner! Er der nogen herinde? Der er sådan en blodig fætter der. Undskyld, lad mig lige dukke døren. Meget ubetænksom der er mig. Ej, ved du, vi åbner den lige igen, bare lige sådan, så jeg ikke husker, hvor det er, at jeg er kommet fra. Der må vi ikke komme igennem. Der er spændende væv. Nå, okay, så nu er vi bare kommet op på Musical Memory af. Jamen, så har vi klaret den første udfordring. Så er det bare udfordring nummer 2 i stedet for.
Så trækker vi håndtaget igen. Wow, you did fantastic. Mange tak. Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you. Du, but I'm sure stop. She's already told you that herself. Du flytter med mig. Ej, men det har hun. Next game is Wag-O-Wuggy. Wag-O-Wuggy? And have fun. Du skal ikke flytte sådan med mig, mens jeg sidder og optager. Jeg bliver sådan helt... Nå, ved du, så tager vi to over i Wag-O-Wuggy. Det ligner, at det er den normale, der jagter os i den første video. Og så er det en, der er ligesom sådan shiny colored. Måske der er det en shiny Pokémon, der er hernede. Grow happy, healthy kids. Grow happy, healthy kids. Wrap pack storage. Der er mange af dem herinde. Hvis vi nu havde brug for en ekstra. Eller hvis det er, vi har brug for noget rengøring sammen her. Ved du, at den her, den kommer med sig nu. Den vil Lasse have med sig. Kom så. Det er en souvenir her nu. Ved du, det er en souvenir, der beviser dig, at Lasse han har været her. Okay? Den kommer med os. Jeg sagde, den kommer med os. Den skal med os her nu, fordi jeg vil ikke være alene. Blandt andet det her. Sådan der. Den går. Nu kan vi gøre rent. Det skal der altså også til. Der er meget skrald her i området. Det ser endnu værre ud end mit køkken. Welcome to Wag-O-Wuggy. Jo, tak. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. Og reaktionstid. Det lader sig godt til. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. 18 huller, og en af dem kan du dukke en Huggy Wuggy op. Hit it with your grab pack. Okay. That's all. Good luck. Vi kan ikke engang dø i den her. Men så er det jo easy. Så er det jo let. Du skal bare lige fortælle mig, hvornår det er, vi går i gang. The toys in this game used to have strings attached to them. So they could be pulled back when they got too close to the children. Yeah. Have fun. Du skulle vel ikke fortælle mig, at I har fjernet den snor, der trækker Huggy Wuggy. Tilbage, vel? Han er deroppe. Ja. Væk med sig. Er der flere af dem? Eller er det mig, der hører? Der er en der. Det er meget... Der er også en der! Jeg tror, der er en herom. Det er der også, men rammer den, ikke? Jeg tror, der kommer en enkelt en af gangen! Deroppe. Og der. This is not cool. This is not cool. Det her er alt andet end i orden. Gå væk. Hey! Hvor kom du fra? Okay. Så we're just getting started. Det kan jeg da godt mærke. Det er lidt svært at se, hvor det er, de kommer fra, fordi der er så mørkt. Get up. Jo, men så skidt der. Så giv mig en ny chance. Det er fordi, der er en deroppe. Okay. Så de... Der er også en der! Hold... Sheesh, det er svært at se, mand. Det er de der 18 huller, der er i alt. Væk med sig. Væk med sig. Væk med sig. Du. Væk høen, blev der sagt. Væk høen. Og dig. Hvis I gerne vil have en autograf, så skal I spørge pænt. Og I skal like den her video. Og I skal abonnere. Er det forstået? Væk med sig. Væk. Væk!
Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Væk! Du! Slem! Pua! Fy! Første forsøg! Hooray! Mommy is so proud of you! Mange tak, gør I det? Mommy has another hint for you. Åh, du har en lille hint til mig? Ja. Undskyld, hvor er din hånd henne? Åh, den er her. Tak. Og farvel igen. Only one game left to play. Åh, kun én leg mere. Meget trist. Nå, ellers tak. Jeg skal faktisk hjem. It's never too late to change your mind. ellers tak. Det bliver et stort nej tak herfra. Og nu leger vi lige den leg, at der er Lasse, han kommer sikkert stille og roligt tilbage til, du ved, sådan hovedbasen igen. Og ikke noget fis med, at der er en eller anden, der går i stykker. Ligesom sidst, sådan sådan, at jeg er nødsaget til at skulle løse et nyt puzzle. Oh. Må jeg få lov til at tage fat i den der? Click the button to feed me candy. To feed you candy. That's all. Let's go. Nom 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 nom. More candy. Mere slik. Okay, fint nok. Nom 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 nom. Okay, no more candy. My tummy's full. Åh, okay. Den smager jo er fyldt, så derfor skal den ikke have mere slik her nu. Vil du have det? Nej. Jeg synes ikke, at du må få lov til at gå for noget, der er så sødt og så hyggeligt og alt muligt andet. Til noget, der er det stik modsatte. Det er faktisk ikke sådan lidt lækkert. Det er faktisk virkelig... ubehageligt. Ubehageligt! Halløj? Håndtag her på den anden side. Lina. Åh, hej! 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 Det er okay. Oh my god, du er ikke Hockey Wocky. Du er den pinke version. Hej! Hej! Nej, du behøver ikke at klikke på håndtaget. Det må du faktisk godt. Det... nej! Ja, gå den anden vej. Gå den anden. Ja, tak. Er du ond, eller er du god? Eller er du sådan lidt en blanding af begge dele? Det kan godt være, at du er pink. Så derfor er der en god sandsynlighed for, at du er virkelig sød. Men derfor kan du også være ufattelig giftig. Du er lidt hurtig, er du ikke? Det vil jeg give dig. Det må jeg give dig. Det er du. Barry? Hvad laver Barry her? Hej, Barry. Der er legetøj her ved Barry. Og så kan vi klikke her. Åh, og så åbner flere døre. Ja. Jeg tænkte nemlig bare, der var den der åbne tunnel der, så derfor var der... Derfor var der... noget, man ligesom kunne gå igennem. Men det er nok bare et tilfælde af, at man ikke har haft nok fart på. Sådan der, Barry. Du kommer lige med mig. Ja, yeah, tjak. Det var godt. Jeg elsker de der googly eyes der. Det er altid så hyggeligt. Men da, så snupper vi jo strømmen herfra igen. Og det betyder, at vi putter strømmen på her. Og så stjæler vi nok lige strømmen igen. Og putter strømmen her i stedet for. Ja. Og låner lige strømmen igen. Og åbner op for strømmen her.
Sådan så der, at vi kan få lov til at trække det her håndtag her. Og så skal vi have fat i Barry. Nej, vent. Ja, okay, I get it. Fordi nu har vi to forskellige strømkilder. Så nu skal vi sørge for, at den ene strømkilde rører over i modtager nummer 1, og den rører over i modtager nummer 2. Got it. Men lige først, VHS. En lille bitte film. Det er Jack Spadeisky! Oh my god! Oh, not at all, sir. That's what I like to hear. So, Marcus, what happened? Marcus. You see, I was heading home for the day. Yeah. When my A-bars realized that I left my bloody wallet in the cafeteria. So, I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the innovation wing gate. So what'd you do, Marcus? Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. Yeah. And? Well, I'm reaching for the thing. Yeah. And the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So, I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was dothering about the bloody hallway. Thing? You're sure it wasn't a person? Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs. Marcus, you're losing me. 50 feet Maybe long with 1,000 legs. By. Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human. Who have you told about this? Besides me, obviously. Just you, sir. Obviously. Okay. I'll have security skim the cameras and take a look. What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it! You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight. Nej. Nu når du er i gang, så alligevel også lige få en kop kaffe til mig, Jack Spadeisky. Det vil jeg sætte stor pris på. 21. marts 1901. Yes. Okay. Hvis det er, at man har været medarbejder i den her virksomhed her i mange år, så virker det som om, at man har oplevet lidt af hvert. Men you know, det er bare en del af arbejdskulturen, virker det som. Så nu har vi oplevet vores sådan her. Så tager vi den tilbage. Sørg for at åbne her. Snupper strømmen herfra. Putter den herover. Snupper strøm igen fra den første. Putter den her ind, og så kan vi få lov til at trække i Barry, hvis det er, vi skynder os lidt. Ja, yeah, Chuck. Kom nu, kom. Barry, det ligner lidt, at du sidder fast. Barry? Barry, du skal ikke give mig det der. Du skal ikke... nu har vi et problem. Nu er det bare, jeg lige prøvede at hoppe ind på, du ved, Poppy Playtimes officielle Discord-server, hvor at der er en repræsentant, altså en af de her developers, det er en af dem, der har lavet spillet, der skriver: "Hey, everyone, we are aware of the Barry glitch keeping players from progressing and are working on fixing it right now. We will keep you all updated as soon as the problem is..." Så her har jeg bare sat og tænkt, du ved, hold nu op, jeg er bare den største idiot, fordi der jeg kan få Barry her til at bevæge sig fremad. Og så fortæller... decideret dem, der har lavet spillet, at ja, der er en fejl. Så giv mig lige 2 sekunder, så kommer der sikkert en løsning. Okay, så hvis det ligner, det lagger en lille bitte smule her lige nu, så er det fordi, det er, at jeg har tvunget spillet til at køre i 30 fps. Fordi til sydlæderne, der skulle det her fikse problemet. Så lad os se her, om Barry gerne vil følge med her nu. Ja, yeah, tak. Endelig. Thank you! Nu kommer problemet så, at der måske er en lille del af spillet her, som jeg er nødsaget til at spille i 30 fps, fordi jeg er nødt til simpelthen at lukke spillet ned og åbne det op igen, for at kunne få lov til at skifte frameraten. Og det sidste checkpoint, der jeg har, er stadigvæk forinden. Ej, prøv at se, den efterlod lige en enkelt bamse til os. Det er sjovt nok forinden, at der var det løst det her puzzle her. Så lad os lige skynde os at krydse fingre for, at det er, at vi får et nyt checkpoint, eller et eller andet, sådan så at vi kan få en mere normal framerate igen. Det var han, den der storage, der den var. Men så gætter jeg på, hvis jeg vil gå herop i hovedområdet, så unlocker jeg vel noget nyt. Det gætter jeg på. Sådan der. Den tredje og dermed sidste udfordring. Og
Vi skulle til sydenlande også have hånden, der skulle åbne op for den her dør her, her nu. Have you played these before? You're so good! Mange tak. Seems like you're ready for the final game, statues! Follow mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time. Altså, det var relativt sjovt, lige indtil det var, at spillet, du ved, ikke gad at virke. Og at jeg er nødt til at tvinge spillet til at være et powerpoint, før at det faktisk fungerer. Giv mig 2 sekunder. Jeg ser lige, om jeg kan tjekke eller fix frameraten her nu. Okay, fint nok. Nu er klokken 22 minutter over 2 om natten, og det virker som om, at der er et problem. Det rent faktisk er løst her nu. Så lad os se, om det er, at vi må få lov til at spille resten af spillet her nu. Kom så. Skal vi ikke trække håndtaget, eller hvad? Sådan der. Ja, ja, så kom. Så kom der. Så kom. Flum. Ja, tak. There we go. Og så ned af de... den her lille... trin her. Lad os se, hvad der er hernede. En dør. Hvor hyggeligt. En lille post. Jo, hvad siger du? Do you want to play with PJ? Hvad? Caterpillar or Pug? Caterpillar or Pug? Den er her. Så den herover. Og... hvad så? Ikke så meget, gætter på. Okay, så jeg kan snuppe den grønne her. Put her, men... no. Sådan der. Nu begynder det at ligne noget. Men der stod nummer 2 på den der. Okay, så jeg skal starte herop. Den her, den hedder nummer 1 lige præcis. Og så kan jeg svinge den rundt om den ene pæl her. Og rundt om den anden pæl her. Og så kan jeg snuppe strømmen fra den her. Og aktivere den her. Sådan så jeg må få lov til at trække mig herop. Og... there we go! Således forbinder vi kredsløbet. Min... mine damer her. Undskyld, det er en video. Welcome to statues. Mange tak. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. Simple the lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. Det er jo reelt set ligesom stop dance, men vi skal bare ikke danse. The lovable PJ will follow you. Oh. If PJ reaches you, your test is over. That's all. Good luck. Mange tak. Jeg havde slet ikke set dig i mørket! Jeg havde slet ikke set dig i mørket. But they come for games and never come back. They left mommy to die alone. You didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you. Det sætter du lidt hårdt op. Jeg synes, det er sådan lidt, Morning Myrtle over hende. Hell no. Du ved, fra Harry Potter af. Hvor lang er du lige, mand? Så vi må godt kigge rundt. Men vi må ikke bevæge os, når lyset er til. Du kom
tæt på. Løb! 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 Var det den her vej? Jeg tror, det er den her vej. Løb! Hop! Løb! Hop! Løb! Jeg har så meget lyst til at snyde. Jeg ved ikke, hvad der var, der stod foran de her skilte her. Medium. Vi snor på medium. Shhh. De er helt stille. Det er en fløjtende skid inde i det her. Der er ikke noget lys, men der er ikke noget musik. Er vi der snart? Løb! Hop herop! Hop derop! Hop derhen! Oh my god, du er lige bag ved mig. Ikke snyd! Det er kun mig, der må det. Jeg ved godt, jeg er normalt viser hundemenneske, men det der, det er klamt. Hvor skal jeg hen bagefter det her? Nej, helt søst. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Okay, hvis jeg ikke kan lave noget herovre ved stenene, så må jeg jo kunne noget her. Right? Go! Hvor er mommy henne? Far, han er nemlig hjemme. Hvor er du henne, din krabat? Nå, du har låst døren, hva'? Nå? Hold nu op, det larmer. Og der er et hul her. Oh. Where did you go? Ingen steder. Nej, nej. Ja, jeg er nødt til at være ærlig over for dig, mommy. Jeg ved ikke, hvor... Jeg stoler faktisk ikke sådan helt på dig for at være ærlig. Åh, jeg kan gå herop. Ja, ja, bare blive ved med at snakke med dig selv. Det er fint nok. Det er også helt normalt at gøre det. En gang imellem, der skal man spørge en ekspert til råd. Så også derfor, jeg snakker med mig selv nogle gange. Åh, ellers tak. Nu bliver hun helt hysterisk. Jeg tænker, det er... I will find you. And what are you? Jesus Christ, hun går helt bananas. Så lige ud eller til venstre? Lige ud i des. Mommy knows best. Sikkert. Op her igen. Så her. Og op med sig. Nej. Op med sig. There we go. Authorized personnel only. Jeg er authorized personnel her. Det er ikke en udvikling, det her spil her, det har haft indtil videre. Altså,
Grundspillet kan jeg ret godt lide, men jeg tror godt, at jeg kunne have klaret mig uden... Kan vi ikke dreje på den her? Nej. Jeg tror godt, at jeg kunne have klaret mig uden de der forskellige glitches og sådan noget. Keep our company secure. Secrets are a promise. Rotate top 90 degrees. Rotate bottom 90 degrees. Så alt afhængig af, hvilken en der er, vi gerne vil hen til. Tøjskærne. Caution, do not enter. Så alt afhængig efter, hvilken en der er, vi gerne vil hen til. Vi gætter på den her over til venstre, så skal vi lige dreje den nederste to gange. Så to gange 90 grader. 180. Aha. Så vi ser rotate bottom. 90 degrees. Oh. Sådan. Ja, ja. Ja, ja. Okay. Sådan der. Der var lige, du ved, a small change of plans, men det endte med at løse sig alt sammen. Så en tur herover i C2. Hvad sker der herhenne? Åh, det er den der søde der. Miau, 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 bun. Jeg synes ikke, den er sød længere med den der stemme der. Så vi skal ligesom lave det rigtige samlebånd, eller hvordan? Ja. Og så op der, og den her op der, og så er der vel en knap her et eller andet sted. Ej, vent, hvad? Skal den baglæns, den der? Nej. Nej. Wow. Vent, hvad? Nu går det da helt i kagerne, ikke? Lad os lige prøve at gå op her. Jeg ved ikke, om det her det er den rigtige rækkefølge, det der er det godt i. Så lige nu der, ja. Og så derhen, og... Hold nu op, den fløj. Nå, det var fordi, at jeg skulle have en af dem. Okay. Så dukker den så op i vores inventory. Train code, en ud af et eller andet. Spørgsmålstegn. Jeg gætter på, det var fordi, at vi skulle have en af dem til den næste post. Så prøver vi at se her, om vi må få lov til det så. Så skal jeg vel flytte den her platform her end den øverste. Nej, også den nederste, den skal vi flytte en del gange. Nu skal vi hen til den over i højre side. Hvis vi starter med at flytte... Rotate bottom et par gange. Sådan der, så siger vi rotate top to gange. Og en gang mere. Sådan der. Så lad os prøve at se, om det var rigtigt nok, at det var, at vi samlede en af de der legetøjsting der. Jeg gætter på, det er godkendt. Nice. There we go. Jeg har det ikke nødvendigvis sådan super godt med de her små... De her små korridorer her. Der må være et rødt VHS-bånd et eller andet sted. Let's bogey. Kan det være det røde VHS-bånd, det stopper over i den her modsatte side her? Som sagt, der kan jeg godt, stadigvæk godt lide grundspillet med det her. Jeg kan også godt lide de forskellige puzzles, men jeg kunne godt...
Jeg kunne godt klare mig uden de forskellige glitches og fejl. Så kom regnen og skyllede Peter ned. Ah! Så kom... Nå. Det er Itty Bitty Spider. Eller som de real gangsters i Danmark vil sige, et lille Peter Edderkom. Itty Bitty Spider. Det ligner lidt, at de ikke vil have, at man putter hånden på den der. Der er i hvert fald ikke en strømhånd. Kommer spørgsmålet, hvor får vi en strømhånd fra? Jeg gætter på, at vi skal åbne den her dør her på en anden måde. Det er lige det der med sådan, hvor meget af den her proces her har I lyst til at se? Hvor meget har I lyst til at se Lasse, der bliver tvunget til at tænke, og at han i virkeligheden føler sig rigtig, rigtig dum, fordi at han ikke lige løser det her puzzle her med det samme. Det er der den skal slutte. Okay. There we go! Yeah, Chuck! Vent, nu er der et eller andet, der sender herovre. Bliver det vildt nu? Men vi fandt ikke det røde VHS-bånd. Undskyld, er der nogen, der har set det røde VHS-bånd? Nej? Det kan være, at vi bare er nødt til at mangle det. Desværre. Jamen, så rykker vi let og elefant videre. Oh my god. Jeg fik et chok. I kunne ikke høre det. Fordi at... Glem lige at trække vejret lige 2 sekunder. Men jeg... I asked you to play fair, and you cheated! Get out of here! Cheaters! Now, we're going to play one last game! Eller tak! Hide and seek! 10, 9. Oh my god! Nu tæller hun ned. 6, 5. Ja. Gemmeleg. Jeg er god til gemmeleg. Bare rolig. Jeg er vanvittig. En eller anden med danger og ikke få din hånd i klemme og blablabla. Ja. Det er fint nok. Jeg tror, jeg er bedre til gemmeleg, end det at hun er. Okay? Så vi skal bare finde et enormt godt sted at gemme os. Oh god, den laggede der. Det betyder, der er noget, der vil være gammel med at blive loaded. Der lagger den igen. Jeg hader, når det lagger, fordi så er det et tegn på, der er noget, der loader. Hvis jeg da bare kunne finde ud af, hvor det var, jeg skulle hen. Lasse, ikke alt det, der stress der. Det er dårligt for dit blodtryk, okay? Hun kommer her. Hun siger, uga buga! Nej, ikke den her gang. Nå, det er den der søde der. Do not enter. Håndtag! Nej, ikke det her igen. Jamen, jeg vil gerne have den der figur der. Den var cute. Endnu et håndtag. Emergency exit. Ja! Jo! Nej, selvfølgelig. Det ville være for let. Hvis et Lasse, han måtte få lov til at bruge nødudgangen. Kunne det ikke bare være en anden dør, der var, jeg havde, du ved, godt smurt med noget WD-40 eller noget andet, så var den slet ikke knirket. Nej, selvfølgelig, der skal det være en knirkende, gammel, ulækker dør. Staff only. Jeg er staff her nu. Kald mig Staff. Wait. Hvad sker der her? 1,
2, 3, 4, high voltage. Ja. Ja. Det er ikke noget med, at jeg skal klikke dem ned samtidig, nej. Der er noget her i forhold til noget power eller sådan noget i den stil, men vent lidt, vent lidt. Vent lidt, så den røde boks, det er nummer 1. Så rødt håndtag som den første. Okay, jeg tror simpelthen, at det er sådan en nummerleje eller andet, ja. Så det er rød, der er nummer 1. Blå, der er nummer 2. Grøn, der er nummer 3. Rød, blå, grøn. Rød, blå. Grøn. Gul. Jeg tror ikke, jeg var hurtig nok. Så rød, blå, grøn, gul. There we go. Yeah, yeah. Det var ikke en god lyd, det der. Mommy? You here? Ah! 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 Kom væk! Hold væk! Det er lammer, der slet ikke engang har lyst til at gå ned herfra. Musikken indikerer, at alting det er okay igen. Men jeg ved ikke, om mit hjerte det kan bære, hvis der er, hun stadigvæk er dernede. Okay, lad os se. Stor dreng. Stor dreng. Ring. Det er bare mor. Det er bare mor. Du tør godt se hende imod, ikke? Nej, nej, det tør jeg faktisk ikke. Der er mange ting, der er, jeg tør have lidt. Men lige præcis det. Jeg er lidt bange for, da hun dukker op igen. Så er vi nødt til at løbe tilbage. Gemme os. Og når der hun så løber den ene vej, så skal man hoppe ned. Og så skal man prøve at se, om man kan juke hende. Hun er væk. Det var godt. Jamen, det er jeg glad for. Maintenance list. Ensure that machine is clear of debris. Wipe machine surfaces of lubricant dirt and other loose debris. Check for and replace worn and damaged parts. Check machinery fluid levels. Check belts for damage. Så står der, please replace ASAP. Manky remove damage beyond repair. Så vi skal have et nyt main gear. Itten. Okay. Der er også noget her i forhold til noget strøm i hvert fald. Caution, when is in operation? Okay, der er den der, ja, det var den der, vi havde brug for. Der skal jeg have en ny en ind, men hvor skal den helt præcis ind hen? Måske her? Det var der, at der skulle en ny en ind. Okay. Og kan vi så få lov til at gøre noget her nu? Eller skal vi først lige få lov til at tænde? Tænde her. Tænde der. There we go. Så fik vi lavet en ny en. Og den skal selvfølgelig smides ind i her. Lige precisely. Og så kan vi få lov til at gøre sådan der. Og nu er der ikke noget med, at mor hun dukker op. Fordi det magter jeg ikke. Det magter jeg ikke! Vent
Nobody's here by choice. Get up. Okay, fint nok. Jeg prøver igen. Jeg var overbevist omkring, at der var, at vi kunne brænde hende levende. Det kunne vi så bare slet overhovedet ikke. Okay, så lad os lige overveje vores valgmuligheder, når der hun dukker op. Der er nogle brædder her, der til sydenlande vil kunne gå i stykker. Men det stoler jeg ikke helt på. Og der er også den her plakat her, der siger, Mommy says, be careful around fire. Men hun blev ikke nakket her af ilden. Så... jeg ved ikke, kan man ikke? Jo, man kan godt lukke sig selv inden. Okay. Men der skal vi ikke prøve at lukke os selv inden. Det kan være, at det bliver min død. Det kan være, at det bliver vores død. Men der er kun én måde. Alt minutterne på et og tak, hvor jeg har allerede spist af. Nu til det der. Farvel. Og... luk i! Måske nogle mennesker, der vil sige, at hun lyder en lille bitte smule utilfreds. But that sounds like a you problem, not a me problem. Så lad os prøve at skynde os væk fra der, den skøre ælling, hun vender tilbage. Hvad skal der her? What the hell? This isn't about you. Jeg havde ikke forventet, at det var, hun lige ville dukke op der. Har jeg husket at nævne over for jer, hver eneste gang, at jeg dør han i spillet. Der er nødt til at lukke spillet hele vejen ned. Åbne det op igen. Fordi der er en anden glitch med det, at lyden der forsvinder, når der man dør. Men jeg er meget glad for at se, at der nu er et nyt checkpoint her. Hvad nu hvis vi trækker det her håndtag her? Og så løber vi. Så løber vi. Det skal jeg bede om, det der! Okay. Wow! Omland! Løben! Løb! Er det den rigtige vej? Det må være den rigtige vej her nu. Jeg havde ikke forventet, at så meget som en pink hånd skulle gøre mig nervøs! Den trak mig ikke. Okay, så udover de her forskellige fejl og mangler, spillet har lige nu, eller i hvert fald i løbet af dag nummer 1, så kan din save-file åbenbart også blive slettet. Så jeg har lige spillet hele vejen frem til det her sted her igen, sådan så der vi rent faktisk forhåbentlig kan få slutningen af spillet. Og i øvrigt, hvis der ikke var god grund til at like den her video her, så har Lucky også joinet os, han er hernede i hjørnet. Så forhåbentlig kommer far ikke til at skrige eller alt for højt, og... væk Lucky her nu. Jeg tror jeg også, at han bliver meget, meget forvirret over alle de forskellige lyder, han laver. Men ved du hvad? Sådan er det nogle gange at være Lasse Vest, vores hund. Prøv at høre. Lasse, han vil rigtig gerne kunne lide det her spil her. Gå lige væk. Men nu kunne jeg godt leve uden de her fejl og mangler her. Det kunne faktisk være sådan lidt lækkert. Så nej, Daddy Lasse, han er ikke sur. Han er skuffet. Træk mig op. Træk mig op. Nyt område. Hvad nu? Okay. Jeg tænker frem tilbage. Jeg kan da prøve, at vi skal derovre. Jeg tager det! Okay. Nu er jeg hullet her. Det var vores emergency exit. Så lad os se. Skynd dig. Ladies and gentlemen, we are golden. There we go. Oop. Oh my god. Så skynd dig dog! God, jeg når det ikke, det her. Ah!
Hvad? What have you done? Jeg er med maskinen. You can't do this to me. Alle sammen, min farvel til hende. Stemmer for, at vi bare let og diskret lader som ingenting. Hvis nogen spørger, så var det der en arbejdsskade. Og forhåbentlig, der har hun en god forsikring. B09. Og hvad i alverden var det, der i det hele taget trak den væk? Og hvad med den der dukke der? Som vi mødte i starten af spillet. Er hun okay her nu? Skal vi samarbejde med hende igen? Det føles som om det her det godt kunne være slutningen på det her kapitel her. Men så igen, vi har ikke kørt med toget endnu. Vent, vi har da heller ikke fået koden til toget. Vi mangler da stadigvæk den sidste del af koden. Hey. Sådan der. Did you kill her? Nej. Good. Nej, det var en arbejdsskade. Abort the train. We need to leave. Der er umiddelbart en, der ikke er i super godt humør. Jeg tænkte, at hun ville være, du ved, sådan lidt gladere og sådan... Ja, det kan vi sagt. Danse sådan lidt lækkert. Badabum, badabing. Always stick with a bud. Oh. Så har hun kun til tur? Press tab to view the train code. Jamen, jeg har jo kun del 1 ud af et eller andet. Så Caninus, Huggy Wuggy, den der bi-ting der, og Mommy Long Legs, ikke? Ja, så det er den rigtige kombination. Og hvad så bagefter? Hvad så med de andre dele? Hvordan skifter jeg til... Nå, sådan der. Okay. Så det er rød, gul, rød, blå. Rød, gul, rød, blå. Og den sidste. Rød, gul, rød, blå. 1, 3, 2, 4. 1. Men hvordan ændrer jeg? Nej. Hvad var det nu, den sagde? 1, 2, 3, 4. Så 1, 2, 3, 4. Oh my god. Let's go. Put. Put hand. Jeg glæder mig til at se et hav af kommentarer nede i kommentarfeltet. Og alle de mennesker, som der gemmer sig nede i kommentarerne, fordi det her spil her, det er skræmmende. De forstår ikke, hvorfor at folk de bare... bare spammer putterhånden dernede. det er godt. Men hvor blev dukken af, der var vi ret tidligere? Og tør vi virkelig stole på, at der er, at vi er safe her nu? Nej, vel? I was so
Yeah? You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you. Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Boy, det... Terrible things have happened. Det... But I know that whatever I need you to do, you're capable. Nej, prøv at det... Prøv at høre. Det er ikke dig. Det er mig. Okay? Jeg er bare et helt andet sted. Mit liv her lige pt. Hvor at jeg skal ikke være fanget herinde i Poppy Playtime Funhouse. Du er en Poppy Playtime person. Jeg er en Djurs Sommerland person. Vi to er ikke ens. Jeg er built differently. Som der er nogle mennesker, der vil sige. Og jeg synes lige pludselig, det her to her, det begynder at få en hel del fart på. Nu klikker jeg bare på knappen der. Stop train. Warning, unsafe speeds, stop train. Ja, men hvordan? Så stop den! Træk hånd på bremsen, kom! Typisk DSB, det her. Blake her. Mine damer og herrer, det her det var chapter 2. Fly in a web. Jeg håber, at det var, at I godt kunne lide den her video her. Og i så fald, så må jeg gerne give den noget kærlighed, både med nogle likes og nogle kommentarer. Specielt sådan så der, at jeg ved, om jeg måske skal lave noget med chapter 3 en gang, når det er, det udkommer. Men hvis det er, vi ser bort for de meget, meget betydelige fejl og glitches, det her spil her, det var det, jeg havde. Det har ikke lige været den bedste launch, men jeg kan forestille mig, at hvis det er, at man tjekker det her spil her ud, og måske, ja, lad os sige en uge eller to eller andet, så håber jeg for de her spildesignere bag spillet, at det er, de har fikset de her ting her. Men I må rigtig gerne dele jeres tanker ned i kommentarfeltet, og ellers er der bare lige en hånd. Det kunne også være sådan lidt lækkerne. Og sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Men med det sagt, så er der ikke så meget med ned at sige. Så, pøj, folkens.